Et, to. Nu er den her igen. Undskyld. Så er det Sanders tur. Det er sådan, at da Sander han startede sådan set den officielle dag, hvor vi startede med de unge mennesker i Tiberni. Der var nogen ude fra Lundgaardsskolen, som kom lige en uge senere. Der kom Sander blandt andet. Og så jeg ham for første gang, og når man ser sådan en flok unge mennesker, og har arbejdet med dem nogle gange, så finder man hurtigt ud af, at det er nogen, vi kan flytte. Er det nogen, vi ikke kan flytte. Og Sander, det er jo i min verden, så er det en af dem, som har flyttet sig rigtig meget. Han har været god til at passe hans træning hele vinteren. Det har faktisk været 100%. Faktisk aldrig været syg. Der hvor det gjorde en stor forskel, hvor han gik fra at være ung og til at blive næsten voksen. Det var datoen den 14. juni. Der sagde han til sig selv, vi skulle køre 163 km. Og Sander han de sidste 30 km, dem kørte han alene sammen med 2 voksne. Fordi han har sat sig i hovedet, jeg vil også køre det i 163 km. Og et eller andet sted, det flytter nogle ting igennem livet. Og Sander, sådan en tur, som vi har haft nu her til Paris, det gør, når du kommer, nu skal du på efterskole. Men igennem livet, så står man med nogle valg, det kommer I andre også til. Og så siger man, det kan jeg ikke klare. Så kommer man til at tænke over tingene. Og så skriger man til sig selv, prøv at høre, jeg cyklede til Paris, det der kan jeg også klare. Og Sander, tillykke med det.